Velkommen til. I den her video, der skal det handle om, hvad der sker og næsten lige er sket på YouTube-kanalen, og hvad der kommer til at ske fremadrettet. Fordi der kommer til at ske rigtig meget. Der er nemlig også sket meget i mit privatliv, som påvirker YouTube-kanalen, og det vil jeg tale om i den her video, så jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Der er virkelig sket meget på det sidste. Den 30. i 6., som er cirka for 2,5 måneder siden, der fyldte YouTube-kanalen 2 år, hvilket jeg desværre ikke rigtig fik fejret eller lavet noget i forbindelse med fødselsdagen eller dagen for lanceringen. Men i over 2 år, ja i over 2 år og 2 måneder, 2,5 måneder, på nuværende tidspunkt, der har jeg altså udgivet minimum 1 video hver eneste uge, og tusind tak til alle jer, der ser med, liker videoerne, kommenterer på dem. Det er i særdeleshed for jeres skyld, at jeg gør det, og jeg bliver ved med at gøre det. Jeg synes, det er rigtig sjovt, og jeg er glad for, at jeg kan hjælpe en masse i hobbyen. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke nåede at fejre den der 2-års fødselsdag for lanceringen, men der er en lang række gode grunde eller årsager til det. Blandt andet så er jeg blevet gift. Jeg har købt et hus sammen med min kone nu. Det skete faktisk lige inden vores bryllup, og det var alt sammen lige omkring den der 2-års fødselsdag. Så der var virkelig meget at se til. Derudover så har vi lejligheden til salg, da vi selvfølgelig skal sælge den, inden vi rykker over i huset, og der er flere måneder til, vi overtager huset. Det er først en gang til vinter, så der er masser af tid. Men det vil så også sige, at der skulle ske en masse ting hurtigt i lejligheden for at gøre den salgsklar og rykke nogle akvarier ud. Så lige nu er der kun 5 akvarier tilbage i lejligheden. Jeg har dog stadig 9 akvarier, resten står et andet sted lige i nærheden. Så det er bestemt ikke fordi, at vi kommer til at gå ned på akvarier eller noget som helst i fremtiden. I det nye hus er der en kælder, og der er gode 10 kvadratmeter, som skal indrettes med blandt andet akvarier, som jeg vil tale om sidst i denne her video. Men udover at jeg er blevet gift, vi har købt hus, vi har sat lejligheden til salg, som der i øvrigt er en del, der har bemærket. Flere af jer har kommenteret, hvor er akvarierne, og nogle af dem kan man ikke finde på billederne, fordi de er opdaget, at lejligheden her er til salg. Og det skyldes, at de er blevet rykket rundt, og nogle af akvarierne er samlet i et nyt værelse, og som blandt andet I kunne se, at Flubalflex-akvariet er rykket ind på kontoret og sådan noget. Så der er stadig masser af akvarier i lejligheden. De er bare flyttet om andre steder. Men vi kommer bestemt ikke til at gå ned på akvarier. Derudover så er jeg også lige blevet far, hvilket jeg er virkelig glad for. Det er nyt og spændende, lidt skræmmende, men helt igennem fantastisk. Jeg er så glad for min lille familie. Og det tager selvfølgelig også noget tid, men derfor er det bestemt stadig planen, at vi fortsætter med de her videoer minimum 1 gang om ugen. Så der er sket virkelig meget i mit privatliv, som jeg også bare vil informere jer om, og hvis du sidder derude og også gerne vil følge lidt med i den del af det, eller i hvert fald være lidt på forkant, ligesom mange andre er, der har opdaget, at jeg er blevet gift osv., har fået et barn osv., så er du velkommen til at følge med på min private Instagram-profil, og der er også en privat Facebook-side, og jeg lægger et link til begge dele i beskrivelsen til den her video. Så hvis det har interesse, så er du meget velkommen til at følge med. Der er også alt muligt andet, hvad jeg render og laver, som ikke nødvendigvis har noget med akvarier at gøre og finde på de kanaler eller på de profiler. Men vi flytter altså i hus her til vinter, og det glæder vi os helt vildt til. Og der får jeg som sagt også lidt over 10 kvadratmeter, eller jeg får en kælder, og lidt over 10 kvadratmeter af den kælder vil jeg bruge til hobby, eller hvad man nu skal sige. Jeg vil ikke nødvendigvis kalde det. Være sikker på, at det bliver ren akvarierum. Jeg kunne også godt tænke mig, at der er plads til blandt andet at lave unboxing-videoer osv. Der er rigtig mange løse idéer op at vende lige nu, og jeg kunne også rigtig godt tænke mig, og nu fortæller jeg lige om lidt, hvad jeg umiddelbart tænker lige nu, men jeg kunne rigtig godt tænke mig, hvis du sidder derude og har nogle idéer til, hvordan det skulle indrettes, hvad man kunne gøre,
tricks til at gøre det nemt med vandskift og sådan noget, så del det rigtig gerne med mig og alle andre i kommentarfeltet, fordi jeg har flere idéer op at vende. Blandt andet så startede jeg med at tænke, at der skulle akvariereoler nærmest hele vejen rundt. Og det må jeg om, det er jeg gået en lille smule væk fra, for som jeg også har talt om i tidligere videoer, så blandt andet de akvarier, jeg havde i mit køkken, dem så jeg næsten kun, når jeg passede dem. Og samtidig så, når der er akvarier i flere etager eller i reoler, så synes jeg ikke, altså det nederste akvarie er typisk lidt for lavt, til man sådan rigtig kan se akvariet, man kan bedst se bunden, hvor at det midterste eller øverste akvarie, det bliver for højt og sådan noget, så der er ikke nogen af dem, der er ideelle. Så jeg hælder lidt mere til at have sådan display-akvarier, altså en række akvarier, større akvarier, som står rigtig flot og nydeligt. Måske have en væg med reoler eller en sektion med reoler til opdræt og yngel og den slags til forskellige opdrætsprojekter og man kan sige, man kan også dele dem op og have forskellige yngelprojekter, der kunne være rigtig sjovt og yngle blandt andet kampfisk og neonfisk, kunne jeg godt tænke mig at kaste mig ud i at yngle, det er der også flere af jer, der har spurgt til undervejs. Så at have en enkel væg eller noget af den stil med reoler, og så ellers have større akvarier, som vi kan lave forskellige projekter i. Også akvaterrarier går jeg meget og tænker på, og så have netop en terrariedel til blandt andet vampyrkrabber, måske nogle firben eller salamander, kunne jeg bestemt også virkelig godt tænke mig at kaste mig ud i. Og så selvfølgelig også samtidig have mulighed for at kunne lave unboxing-videoer, videoer i stil med, hvor jeg sidder og snakker til jer nu, så det ikke nødvendigvis er studieoptagelser, men hvor jeg kan sidde foran et akvarie og have alle mine akvarier omkring mig, når jeg gør det. Det er ligesom det, jeg tænker. Og så også sørge for at lave det hele fra starten af, altså ikke have travlt med at få det lavet, men få det lavet rigtigt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at have automatisk vandskift, om det bliver så manuelt hen og åbne og lukke for nogle haner, men hvor at slanger og det hele er der, så man ikke skal bruge lang tid, eller jeg ikke skal bruge lang tid på at flytte slanger rundt og suge op og fylde i og sådan noget, men så man laver gennemføringer, og det bare er at åbne og lukke for nogle haner og eventuelt automatisere den del også. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig, hvis der er nogen af jer, der har input til, hvordan I ville gøre det. Umiddelbart tænker jeg at have to gennemføringer i bunden. Et til at tappe vand ud, måske halvdelen eller en tredjedel, hvor man kan åbne og lukke for en hane, så den tømmer vand ned der. Og så er det andet til et overløb, så at man aldrig kan risikere at komme for meget vand i akvariet. Og så selvfølgelig en hane, der kommer ind oppefra og fylder vand i akvariet. Det er umiddelbart det, jeg tænker på nuværende tidspunkt. Og det gælder både i reoler, men også dem, der står for sig. Så det bare er at åbne og lukke for nogle haner, og så har man lavet sin vandskift, for det skal ikke være nogen hemmelighed, at det er ikke fordi, det generer mig som sådan at passe akvarierne, men det er ikke det, jeg synes er sjovt. Jeg synes, det er sjovt at se udviklingen på akvarierne, selvfølgelig sætte dem op og lave nogle flotte, spændende, inspirerende akvarier, og så at se akvariet udvikle sig, planterne, og især også fiskene, opdrætte fiskene, og se dem vokse og blive flotte, farverige, alt efter arterne osv. Men ligesom se det hele vokse, frem for at bruge en masse tid på at vedligeholde. Og som det er nu, så har jeg brugt her i lejligheden, da jeg var oppe på i hvert fald de der 16 akvarier, der brugte jeg omkring 2-3 timer om ugen på vandskift. Altså jeg brugte 2-3 timer sammenhængende en gang om ugen på at skifte vand. Og man kan sige, at det er jo ikke specielt meget i forhold til, hvor meget vand og hvor mange akvarier jeg passede. Men det kunne være rigtig fint, hvis det bare var at åbne og lukke for nogle haner, eventuelt også lave nogle kar, hvor jeg kunne blande vand eller varme vand op, så det var klart, klar til brug, hvis det skal være det. Måske også kombinere det med noget regnvandsopsamling fra haven igennem noget UV-filter og bruge det i akvarierne til lidt blødere vand. Der er mange muligheder, og det er også derfor, jeg rigtig godt kunne tænke mig at få nogle input fra jer. Nu får I bare en masse af mine tanker og idéer i denne her video. Det er i hvert fald umiddelbart det, jeg tænker, og det kan godt være, at det virker lidt forvirrende, men jeg håber, det giver mening, og som sagt er det bare idéer, udkast, der kan nå at ske rigtig meget. Det, der er vigtigt for mig, er, at det ikke bliver forhastet, at det ligesom bliver lavet rigtigt fra starten af,
Og så synes jeg, at det her med måske at have en række akvarier rundt, et stort akvarie måske nede i den ene ende, og så nogle stadig forholdsvis store akvarier på en væg, hvor at vi kan lave forskellige projekter eller akvaterrarier, så vi kan have en landdel og en vanddel, og holde forskellige arter. Der er en række forskellige arter, jeg godt kunne tænke mig, blandt andet nogle ål. Jeg kunne godt tænke mig en bakir, som jeg synes er virkelig en spændende fisk, men de bliver alle sammen lidt større, så jeg forestiller mig, at det generelt skal være lidt større akvarier, færre akvarier, men større akvarier, er ligesom min forventning til, når jeg flytter. Lige nu har jeg ret mange mindre akvarier også, og jeg tænker, at jeg gerne vil have nok måske færre akvarier fremadrettet, men til gengæld samlet set flere liter vand, fordi det skulle meget gerne være akvarier, måske på denne her størrelse, 360 liter eller 400-450 liter, og så selvfølgelig også nogle få akvarier, der er endnu større, 720'erne, og måske endda gerne et, der er endnu større også. Men sådan så er der mulighed for at holde mange forskellige arter, og et stort akvarie kan du stadig godt holde små fisk i, men du kan altså ikke sætte store fiskearter ud i et lille akvarie. Så derfor have akvarier, det kunne også være i reolen, der er måske 450 liter eller noget i den stil. Det synes jeg kunne give rigtig god mening. Men det var ligesom de idéer og tanker, jeg har om det. Jeg håber, det giver mening. Og du er som sagt meget velkommen til at dele dine idéer eller din holdning og man kan sige, tanker omkring mine idéer, men også rigtig gerne komme med din input til, hvad der skal ske, og hvad du godt kunne tænke dig at se. Og jeg skal selvfølgelig også dele hele processen af, hvordan det bliver bygget op og lavet, når jeg når frem til noget og går i gang med det. Det deler jeg selvfølgelig også her på kanalen. Og du skal også være meget velkommen til at følge med på både Instagram og Facebook, hvis du har lyst til det, altså i privat regi. Så kan det være, at du opdager nogle af de ting, der sker, eller du vil helt sikkert opdage nogle af de ting, der sker, før at du får det at vide her på YouTube-kanalen. Og det er, de hedder faktisk bare Morten Steno, begge dele, men der er links i beskrivelsen til det. Og så håber jeg, at det giver mening. Jeg håber, at du har synes om den her video og vil dele din holdning til det. Husk at abonnere på YouTube-kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Like rigtig gerne videoen. Og i øvrigt mange tak for de hilsner, der kommer på mine private kanaler. Der er masser, der har været søde at sige tillykke og så videre. Så tusind tak for det også i øvrigt. Og så selvfølgelig mange tak, fordi at du ser med. Og jeg glæder mig rigtig meget til fremtidige videoer. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal i gang med det nye akvarie, eller hele det nye kælderprojekt, eller hvad vi nu skal kalde det. Der kommer selvfølgelig også nogle akvarier, som ikke er i kælderen. Der skal også noget akvarie, blandt andet i stuen osv. Så der kommer til at ske rigtig meget nyt og spændende, og jeg ser frem til at dele det hele med jer. Og så håber jeg, når vi kan fejre 3 år på YouTube-kanalen, at jeg skal prøve at sørge for, at det sker cirka på dagen, hvis ikke på dagen i hvert fald, så det ikke bliver forsinket. Men der skete virkelig meget, som du nok kan høre, både ægteskab, barn, huskøb, lejlighedssalg osv. Så det hele ramlede lige pludselig sammen, og sådan er det nogle gange. Men det går rigtig godt, og jeg er virkelig glad for, at der stadig er så mange, der har lyst til at se med, og der hele tiden kommer flere, så tusind tak for det. Husk at like videoen og abonner, hvis du ikke allerede gør det. Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.